Hej og velkommen til den her video, hvor jeg gerne vil give en guide til, hvordan man som umyndig kan stifte sin egen virksomhed her i Danmark. Jeg har selv stiftet min egen virksomhed, jobtilunge.dk, som 17-årig. Og det var egentlig ikke så kompliceret, som jeg troede det ville være. Det er egentlig meget lige til. Jeg har skrevet et blogindlæg omkring det, så hvis du gerne vil læse det, eller have tingene på skrift, i stedet for at jeg fortæller det her i videoen, så kan du klikke her. Helt grundlæggende, så kan man sige, at der er to muligheder, hvorpå at man kan få sin egen virksomhed som umyndig. Den første, det er hvor at man får en over 18. Det kan være ens mor, eller far, eller storebror, eller hvad ved jeg, til at stifte et selskab for en, som man så derefter køber. Fordi man må gerne eje et selskab i Danmark som umyndig, man må bare ikke stå som direktør. Og det er jo så det, den myndige så kommer til at gøre, det er netop at stå som direktør. Og det er en lidt kompliceret vej at gå, og jeg vil klart anbefale, at hvis man går den vej, så får man fat i en regnskabskyndig revisor eller advokat, fordi der er nogle kontrakter, der skal udarbejdes og underskrives, som er en god idé at have. Så processen med at overtage selskabet, når den umyndige bliver 18, kommer til at ske så gnidningsfrit som overhovedet muligt. Nummer 2 mulighed, det var den jeg brugte, det er, at man sender en ansøgning ind til statsforvaltningen, som så kan godkende den, hvis de finder en, de finder en parat til at drive virksomhed. Man skal dog være fyldt 15 for at overhovedet sende sin ansøgning ind. Jeg har skrevet lidt i det her blogindlæg omkring, hvilke ting, der skal indgå i den her ansøgning. Det skal blandt andet være en forretningsplan, nogle budgetter, der skal være årsopgørelser for dig selv og dine værger, og en masse forskellige ting. Det kan du se mere derinde. Men jeg vil egentlig også gerne have lov til at give nogle råd med på vejen, som jeg har brugt og som jeg har fået, da jeg skulle søge om godkendelse hos statsforvaltningen. Der er ligesom nogle grupper af ting, som man kan sige, der er selvfølgelig det, man skal have med, så er der nogen, der er gode at have med, og så er der nogen, hvor man kan sige, at hvis man har dem med, så bliver den absolut ikke godkendt. Så man kan ligesom sige need to have, nice to have, og så nogen, man bare absolut ikke skal have. Man kan starte med de der need to have, for de er jo beskrevet i indlægget, men jeg vil lige hurtigt nævne nogle af dem. Det er jo, som jeg sagde før, forretningsplaner, budget og årsopgørelser. Men selvfølgelig også, hvilken virksomhedsform man vil drive. Og der er det jo selvfølgelig vigtigt, eller ikke selvfølgelig vigtigt, men det er jo klart, at hvis den skal godkendes, så bliver man nødt til at opfylde de krav, som statsforvaltningen har. Og en af de krav, som de har, det er, at det er en personlig ejet virksomhed. Det vil sige, at man får ikke lov til at stifte selskab som umyndig. Og det er jo så her, en enkeltmandsvirksomhed er allerbedst. I princippet, der må man egentlig også godt, hvis man bliver godkendt til det, få det, der hedder et interessentskab, altså hvor der er flere ejere, hvor der bliver hæftet personligt og solidarisk. Men jeg har aldrig hørt om, og jeg tror heller aldrig, det er sket før, at nogen har fået godkendelse til det, fordi det er lidt problematisk, når man er umyndig, og så der skal være flere forskellige ejere. En anden ting, der trækker ned i ansøgningen, det er så noget som, hvis man skal tage store lån. Jeg kan tage min jobportal som eksempel. Den kostede mig 225 kroner at starte. Det var det domænenavn, det kostede for et helt år. Og det er jo sådan lige til at overkomme. Men havde jeg derimod skrevet i min plan, at jeg skulle låne 500.000 kroner til at få en programmør til at udvikle en portal, så var den nok ikke blevet godkendt. Så det skal man have med i overvejelserne. En anden ting, der kan være rigtig, rigtig god at have med, det er sådan noget som samarbejdspartnere. Jeg har blandt andet skrevet min far på, som har drevet virksomhed i mange år, som derfor kunne hjælpe mig. Og jeg havde også nogen i mit netværk, altså mine venner og lidt anden familie, der også havde drevet virksomhed før, som jeg også havde skrevet med. Fordi statsforvaltningen ser det lidt på den måde, om du har nogle folk omkring dig, der kan hjælpe dig. Og jo flere du har, der kan hjælpe dig, jo større er dine chancer ligesom for at blive godkendt. Så er der også det med, at det er vigtigt at være kommet i gang, når man sender sin ansøgning. Jeg havde allerede drevet min jobportal i et par måneder før, at jeg sendte en ansøgning. Og det er jo også noget, der beviser over for statsforvaltningen, at man har forstået, hvad det er, hvad det går ud på, og man har gjort sig nogle tanker, og man har prøvet det. Fordi, så man kan sige, at man beviser, at man ikke bare er vågnet op en eller anden morgen, og så har man tænkt, det kunne egentlig være meget sjovt at drive en virksomhed, og sender en ansøgning afsted. En anden ting, der kan være rigtig vigtig, specielt hvis man gerne vil have sit CVR-nummer lidt hurtigt, det er sådan noget som at ringe derind. Jeg ringte derind 2 gange, og det tog mig cirka 1 måned i alt at få et CVR-nummer. Den første gang, jeg ringte derind, det var for at høre, om de havde alt, hvad de skulle bruge. Det havde de. Så ventede jeg nogle uger, så ringte jeg derind igen, for at sige, at nu hastede det altså lidt, så nu måtte de meget gerne snart
snart få den behandlet, den ansøgning. Og så hende dame i telefonen, hun sagde, at det var ingen problem, de lagde bare den ansøgning øverst i bunken, og så var jeg ligesom før alle de andre. Det var jo meget heldigt. Så jeg vil egentlig bare inspirere folk, der går og synes, det kunne være sjovt at være iværksætter og springe ud i det. Det kan jo egentlig bare fungere som et fritidsjob. Det behøver jo ikke at være noget 70 timers arbejde. Man kan jo sagtens gå i skole ved siden af, men jeg kan bare starte småt ud. Og jeg garanterer dig for, at det er super lærerigt, det er super sjovt, og der kan næsten kun komme gode ting ud af det. Jeg siger næsten, fordi der kan selvfølgelig ske det, at man føler, at man har spildt sin tid, eller man begynder at kede sig, men ja, so be it.